Altså for alle 4 kommuner betyder det jo, at det er rigtig svært at have tiltro til en meget, meget vigtig reform, fordi tempoet er utrolig langsomt. Det, som jeg hænger min hat på, som er optimisme lige nu, det er, at Kim Kielsen har været ude at sige flere gange, at han synes også, det går for langsomt. Så jeg tænker, at nu begynder det ligesom fra begge sider at være den samme sang, vi hører. Det skal gå hurtigere. Det er jeg fuldstændig enig i. Det kan ikke gå så langsomt som nu. Godt. Og i forhold til det, så var det faktisk det samme oplæg, som jeg havde før. For en opsplitning Rasuisup Kommune i flere dele. Det var et opgør med strukturreformen og kan få konsekvenser for landet. Hør her til det rigtige indslag. Der er for det første den økonomiske prioritering. Vi har simpelthen ikke råd til at give alt til alle i alle bosteder. Så der er en helt klar nødvendig prioritering i økonomien. Desuden så betyder den demografiske udvikling, som vi har, hvor vi bliver færre og hvor vi bliver mere koncentreret i de større bosteder, den betyder også, at vi er nødt til at tage det med som et element, når man skal lave en prioritering. Og formanden for det her strukturudvalg, Martha Labansen, hun siger jo også, at hun decideret frygter, at hvis man laver en opsplitning, så vil det sætte en yderligere stopper for det, fordi at de nye kommuner, de vil være alt for få borgere i forhold til det, der er sat. De vil have endnu sværere ved at tiltrække uddannet arbejdskraft, og vi ikke kunne løfte det. Hvad siger du til de forudsigelser? De stemmer meget godt ens med de forudsigelser, vi har i min kommunalbestyrelse, og derfor har vi til vores høringssvar til naalakkersuisut på den der lovforslag skrevet, det er vores største bekymring, at kommunerne, nogle af dem bliver så små, at de ikke kan løfte de opgaver, der skal lægges ud, og så går det hele i stå. Så det synes jeg er virkelig et skrækscenario. Ja, fordi Randi Vestergaard Evalsen, du kan jo godt synes, at de oppe i Nordkommunen skal have lov til at beslutte, hvor mange kommuner de vil være delt op i. Men nu er det jo ikke kun et spørgsmål for dem. Det her det er en national strukturreform, man har lavet. Så hvorfor skal det gå ud over de 3 øvrige kommuner, at de i Rasuisup Kommune ikke har været i stand til at få det til at fungere? Det er jo Inatsisartut, der kommer til at tage den her stilling, når den kommer op i sagen, så må vi tage den derfra, om de skal eller ikke skal deles. Jeg vil sige, at lige meget hvordan du deler kommunen op, så vil det altid være lige langt fra randaktivitet. Så du skal jo sådan set lære at tilpasse din struktur også i forhold til geografien i landet. Du kan ikke gå rundt og flytte byen fra til en anden by. Det er en by, hvor byen er. Og det er sådan nogle ting, vi skal lære at arbejde med, ikke at prøve at flytte rundt på byerne. Det kan vi ikke. Så det er en af de ting, der skal ændres. Jeg er helt enig i, at der er for få ting, der kommer ud til kommunerne af arbejdsopgaverne. Men hvem skal løfte dem? Vi har set, og det står der også i PDO-rapporten, at der bliver et endnu større problem med hensyn til arbejdskraft, med faglært arbejdskraft. Og vi kan ikke bare aflevere arbejdsopgaven, når vi ikke har nogen til at løfte dem, fordi det går ud over borgerne i sidste ende, og så skal vi til at samle op igen. Vi skal have en struktur, hvor det virker, og hvor kommunerne kan være med til at løfte de opgaver, de skal. Vi kan ikke bare gøre det bare for at gøre det.